syg i hovedet. Det er jo dig, der er syg i hovedet. Hvad er du for et menneske? Hvem tror du, du er? Kan du ikke engang lade din egen dreng være i fred? Jeg vil spørge dig, hvor han er henne nu. Men det interesserer dig vel heller ikke. Du er en farisæer. Du er en krøbling herinde. Du er ikke længere min mand. Jeg går min vej.